Den her ret, den kalder jeg for enebærkylling. Den er god til ovnbagte kartofler, kartoffelmos, ris eller pasta. Den er ikke kalorielet, men den er super skøn, og så vil jeg den gerne med en frisk salat til. Det første, jeg forklarer, det er at få knust min enebær. Det gør jeg bare i en morter. Man kan også godt hakke dem med en kniv eller køre dem på en minihakker. Jeg har olie i en sautépande. Man kan selvfølgelig også bare bruge en gryde. Så har jeg skåret min kylling i tern, på med noget salt og peber, og så er det bare at få stegt kylling færdig, og have så fjerner jeg kylling fra panden. Tilføjer en god klat smør, og så i min enebær, og så steger jeg lige det hele sammen her i cirka et minut, før jeg tilføjer det næste. Så kommer min svampe og løg i. Og når det er skrummet godt og stegt godt, så er det i med tørret estragon og sød sennep. Jeg har godt lide at bruge den søde sennep fra French's. Det synes jeg giver en rigtig god smag. For lige rødt det i. Så er det ellers at top med mel, og så få stik det her mel, eller få bagt melet af i mixet her i cirka minut, uden at det tager farve, for at fjerne den her melede smag. Herefter så får jeg rørt vand i. Og jeg har altså allerede kommet et par portioner i inden det sidste klip her, hvor jeg lige rører det i det, og så tilføjer jeg så det sidste og får rørt det i. Når vandet er i, så tilføjer jeg fløde, og hvis man gerne vil spare en lille smule på kalorierne, så kan man selvfølgelig godt bruge madlavningsfløde i stedet for. Man kommer det i af lidt mindre omgang, måske af 3-4 omgange, og får rørt det godt i, så man er sikker på, at der ikke er nogen klumper af mel i sovsen. Når alt fløden er i, så er det vigtigt lige at få det hele op og småboble, så man rigtig får en tyk og lækker sovs. Så tilføjer jeg min kylling, og det får jeg lige rørt i. Og så er det tid til creme fraiche 38%. Det her det er altså en rigtig efterårs/vinterret. Og den er altså virkelig god med en frisk sprød salat til. Jeg kommer så også lidt kulør i min sovs her, da jeg godt kan lide at give den en smule farve. Når kuløren er rørt i, så får sovs smagt til med salt og peber, så er retten klar til servering. Hvis man gerne vil servere retten her med de her ovenbagte kartofler, som jeg har, så er altså bare bagt nogle små kartofler med salt, peber og timian i omkring 190 grader varm luft, og så får de omkring 35-40 minutter, indtil de er gode gyldne. Jeg håber, at retten den hitter.